Omkring nytårsaften sagde Martin, at han gerne ville stoppe med at ryge. Det er det filmet februar. Indtil videre siger han, at rygestoppet går rigtig godt. Det synes jeg egentlig også, det gør. Jeg skal ikke ryge. Som I kan høre, siger Martin selv, at han har stoppet med at ryge. Men jeg tror på ham. Jeg tror også på ham. I må forstå, at hvis man ikke tror på Martin, så tror han heller ikke på sig selv. Og hvis vi bliver ved med at sige til ham, at ja, det er rigtigt, Martin, du ryger ikke mere, så ryger han nok ikke mere en dag. I ser jo nok, at Martin han er bare et stort legebarn. Og børn ryger jo ikke. Jeg ville i hvert fald synes, det var skummelt, hvis jeg så et kæmpe stort skægget barn løbe rundt på en legeplads og ryge. Godt, vi ikke ser sådan nogen. Hvor er du? Din tur. Tak fordi I så med. Hvis Martin skal stoppe med at ryge, så synes jeg alle sammen, at de burde bruge hashtagget funkstop inde på Instagram, Snapchat, Facebook. Vi ses.